Ja, som sagt, så har vi overvejet det grundigt. Det har vi. Meget grundigt. Men det, vi nåede frem til, det er, at... At det skal være en udlænding. Richard er en meget bedre træner, end nogen har forstået. Han er den mest dedikerede. Han er den bedst forberedte. Jeg vil ikke spille dit system. Men kig da for fanden på de snørbånd, når du sparker til den. Sat med godt sparket. Ja, jeg tror også, at man ikke kigger af. Er du den bedste fodboldspiller, jeg nogensinde har set? Du er bedre end din bror. Der er små hund, og der er stor hund. Små hund, de gør en ting. Stor hund, og jo ikke gør. Og vi er... I de store hund. Sommeren 92. Se eller stream den nu på C More.